Jeg hedder Birgitte. I dag vil jeg gerne vise jer, hvordan I laver en ordre på webshoppen Printice.dk. Jeg vil gerne bestille en plakat, så jeg går ind og finder plakater under alle produkter. De skulle gerne være lige her. Vælg plakat. Hos Printice har du mulighed for at vælge plakater til udendørs folie eller indendørs brug i 200 gram semigloss. Det er det, jeg vælger nu. Så har du mulighed for at vælge flere originaler. Hvis du for eksempel har 2 eller 3 designs, eller der op til 5, kan du uploade dem samlet. I dag skal jeg bare bruge én original. Jeg har ikke brug for design, for jeg har en fil klar. Så vælger jeg her, finder min PDF. Der, 5070. Uploader. Jeg kan se, den er uploadet her. Jeg kan bruge 5 stykker. Så går jeg ned og finder, hvilken jeg gerne vil have. Jeg vil gerne have 5070 hernede. B2. Markerer den. Og så har jeg faktisk alt i orden. Den er den rigtige størrelse. Og det rigtige type. Går jeg til kurven. Ja. Her kan jeg se, hvilken fil jeg har uploadet. Og at jeg har mere i kurven. Sådan der. Og så går jeg videre til bestillingen, hvis jeg ikke har brug for mere. Så er jeg logget ind. Og her står faktisk min sidste adresse. Det er meget lige til lige hvilken adresse man gerne vil have faktureret til. Og det er også leveringsadressen, hvis man afmærker hernede. Herover kommer vi til forsendelse. Hos Printice er alt fragt gratis. Men vælger man pakkeshop, så skal man huske at være opmærksom på, at man skal finde et afhentningssted. Det der er tættest på. Nu vælger jeg den her. Den er tættest på den adresse, jeg har valgt. Man kan også afhente det, hvis man bor i nærheden og gerne vil ud og have en kop kaffe. Og så kan man vælge kortbetaling her, eller man kan vælge faktura. Kommer herned. Tjekker lige, at det var den fil, jeg har uploadet, der er rigtigt. Det var den størrelse, jeg skulle have. Det var så mange, jeg skulle have. Og det var den pris, jeg så derinde. Det er så eksklusiv moms. Det er det for alle vores produkter. Her er momsen lagt til. Fragten er gratis. Jeg accepterer. Gennemfør ordre. Din ordre er gået igennem lige så snart du har fået en tak for dit køb. Tak fordi du lyttede med. Følg vores YouTube-kanal for flere videoer. På gensyn.